Og vi siger værsgo til Amalie Aulum-gymnasterne. Det er i fuld føre, og på nogen vil sige, sikkert noget røv, kære Kurt. Det vigtigste er, det er at vinde. Til jeg vil også bare sige, rigtig gode ture. Selvfølgelig er det det. Og vi er ved at være klar til at sende 10 km afsted på løbet 2019. I Otterup og omvejen. Den dejlige natur, flot rute, flot vejr. I skal ud og nyde det. Vi tæller ned, når der mangler 10 sekunder, og så er der afgang. Løb! God tur! Og så er der 5 minutter, 4,5 minut, til vi sætter 5 km afsted. Lokal løber, han vandt 10 km 2018 på 35,57. Så han har godt nok givet den gas her i 5 km også. Vi skal huske, at vi går ud og skal trække 5 minutter. Og ved I hvad? Skal vi ikke give ham en stor hånd? Claus Mathiasen! Vinder 2019 i suveræn stil. Flot, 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 Claus. Sådan skal det være, det må jeg sige. Dybt imponerende. Så er vi en lille dreng. Sprinten er i gang. 138 og 182. Flot løbet. Og det er Claus Sørensen, ham kender vi. Claus Sørensen vinder 2019 på 10 km. Stort tillykke til Claus. Flot løbet. Første 10 km i mål. Godt præmie til den næste. 3,69. Lidt tempo. Ja, der kommer et smil i stedet. Det tæller.